Velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg simpelthen vise jer nogle af mine fodboldkort i mapperne. Altså, der kommer nok en par 2, fordi jeg har mange mapper, så jeg har også nogle andre mapper, som jeg bare ikke lige har her. Så jeg tænker, at den her har jeg flest i, den her næst flest i. Den der har jeg faktisk ikke så mange i, den der har jeg heller ikke så mange i. Men den der, den er gået meget all-in i, det der sæt, så... Den viste jeg også i sidste pakke, hvor vi åbnede. Ja, hvis I ikke har set den, så skal I lige ind og se den. Altså, det var en Hero Match Tops Match Attack pakke. Så jeg tænker bare lige, at vi hopper ind i den første, hvad det hedder, mappe nu. Puff. Sådan der. Altså, der kommer til at være mange Commons kort i. Der kommer også til at være rimelig mange gode specielle kort. Som her for eksempel. Der er, eller de her, de er så mere Commons. Ej, nu gider den der ikke nu. Så må jeg lige gøre sådan der med min fod, så den ikke kører op. Det er Aston Villa, tror jeg, ja. Der har jeg sådan der. Manchester City. Jeg kommer til at køre lidt hurtigt igennem dem her. Jeg kan bare lige vise dem, der er sådan et kaptajnene. Den her har jeg rigtig mange af, jeg tror jeg sådan. Skal vi lige se, hvor mange... Jeg kigger lige, hvor mange jeg har. 2 sekunder. Nej, ved du hvad, det er lige meget. Jeg har i hvert fald bare et par stykker af dem her. Jeg skal lige sådan der, så kan man se dem. Manchester City. Foden, dem der. Altså, jeg kommer til at gå lidt hurtigt. Hvis der er nogle gode hold, hvor jeg har nogle sådan gode spillere i, så kan det godt være, at jeg viser dem. David Raya. Sådan der. I må bare lige sige til, altså, hvis jeg skal lave en video med... Hvis vi får... Ja, ikke noget. Altså, jeg kommer til at lave en par 2. Det gør jeg. Men det bliver nok først i næste uge, en torsdag måske, eller sådan noget. Altså, det er ikke fordi, jeg har sindssygt mange, som alle mulige andre YouTubere måske. Men jeg har mange. Her er der næsten fyldt. Jeg mangler kun lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg mangler kun 7. Jeg ved godt, det lyder så mange, men det er det faktisk ikke. Eller jo, men... den der. Eller vel, jeg skal også lige vise sådan. Ham har jeg faktisk også. Ham har jeg også nok, for jeg skal lige finde ham der. Nej, ikke ham der. Ikke ham der. Der. Han er jo kaptajn der. Og sådan der. Og det er Reece James også fra... Er det Cole Palmer? Nej, det var godt nok ikke Cole Palmer, det der. United. Nej, ikke så mange. Rasmus Højlund. Endelig scorer han i torsdags, mand. Altså fra landsholdet. Hvis I får Danmark af. Endelig scorer han. Det trængte han også til. Så fik jeg... Eller... Den her fik jeg faktisk i Hero Packen. Altså, der var også mange andre kort. Men der var lige en af dem her. Og dem her. Jeg tænker nok, hvorfor er der egentlig sådan... kun Real Madrid-spillerne, og hvorfor er det kun sådan shiny? Men det er fordi, at de vandt sidste år i Champions League, og så får de åbenbart sådan et her helt sættet med Real Madrid, er faktisk kun shiny, så, eller sådan skinnende, sådan specielt, hvad hedder de egentlig? Der stod, prøv at se der, 2023 og 24 vinder, og så er der sådan en Mbappé. Der står det ikke, men det er fordi, han kom efter, at de vandt Champions League. Også sådan en som Endrick. Og det var det for Real Madrid. Og så var det værste er ikke, lige ved siden af Real Madrid, der kommer Barca. Altså, ja. Det er lidt det er det værste ved det hele. Lamine Yamal. Og vi har sådan... her. Marquinhos. Fordi jeg er jo PSG-fan. Så derfor vil jeg gerne have fuldt PSG, men det bliver bare lidt svært, fordi jeg har ikke så mange. Og jeg føler heller ikke, det er en af de nemmeste sæt at få.
Så en af de nemmeste er nok... Det er faktisk ikke sådan et dårligt hold. Det er måske Tottenham faktisk, ja. Der så I, hvor meget jeg havde der. Der havde jeg rimelig meget. Ja. Jeg glemte lige 2 sekunder, jeg er optaget. Så jeg var lige lidt, det var derfor, jeg var lidt stille. Så har vi sådan en Lukas Klostermann hjemme. Og Josef Poulsen. Og dengang han lavede... nu skal jeg lige tænke mig om, det var der Josef Poulsen, der lavede Sakkelspark i Parken, ikke? Det var det. Der var jeg inde og se kampen, og det var altså super fedt. Jeg så ham lave Sakkelspark. Og en af de bedste kampe, man kunne komme ind og se det. Så har vi Kevin Trapp. Ja, jeg er lidt snottet. Så. Der er ikke nogen kort. Der er nogen der. Sådan der, sådan nogle... hvad er det hold hedder? Sporting CPS Club, et eller andet halløj. Sporting CP, tror jeg, eller et eller andet halløj. Så er der Real Betis. Hvis det her ikke er Real... det er Real Betis. Jeg var lige ved at se. Det er ikke Real Betis. Så havde jeg sagt, det var Real Betis. Men det er det. Marcus Thuram. Jan Sommer. AC Milan, Mike Maignan. Jeg tror lige 2 sekunder, jeg ikke optaget, mand. Det havde været irriterende, men det kan jeg se, den gør. Theo Hernandez. Loftus Cheek. Eller med Loftus Pulisic og Rafael Leao. Så er der lige nogle Juventus-spillere her. Sådan der. Hvis der er noget støj, så er det fordi, at min far lige hører rent og sådan. Men jeg tror ikke, man kan høre det, vel? Det håber jeg ikke. Men ellers så tror jeg ikke, det er så slemt. Men jeg håber det ikke. Men hvis der er noget der, så tror jeg altså, det er det. Skal vi gå lidt hurtigt igennem det her? Fordi det er lidt kedeligt bare lige sådan. Okay, nu kan jeg se faktisk, at vi kommer hen til dem. Vi begynder at komme hen til dem. Du kan allerede se den i baggrunden her. De der 2. Og nu kommer vi til de shiny kort. Så kommer jeg til at gå lidt kortere. Og det her, det er nogle... Jeg tror, at de næste sider... Den her og den næste side er kun Man of the Match Signature Style. Vi har Declan Rice, Luis Diaz, Moises Caicedo. Ja, ved du hvad, det jeg ved ikke, hvad det er. Frenkie de Jong, Nico Schlotterbeck, Jeremy Frimpong, Dayot Upamecano. Hvor skal man lige kunne se dem? Jeg skal helst lige kunne se dem. Og så nu kan jeg bare lige... Det. Og det her, der kommer det til at være rimelig stacked-agtigt, fordi dem her har jeg rigtig mange af. Så har vi Joey Verman, Santiago Gimenez, Pedro Gonçalves, det her det er Man of the Match. Galenjo, Christian Pulisic, skal man lige kunne se, om jeg så ud igen. Dusan Vlahovic, Luka Sucic. Nu kommer vi over til Vintage Vibes Legend. Eric Cantona, Cristiano Ronaldo. Jeg er Messi-fan, så ja. Og det værste er ikke lige under Ronaldo, der kommer det her. Eller det er ikke så slemt, men det er bare godt, at det ikke er en real kort, det her. Så havde det været slemt, ja. Gianfranco Sola. Har jeg sagt det nu? Nej, ja, det har jeg. Lionel Messi. Jeg er jo Messi-fan, så det er meget glad for. Gary Lineker.
Ronaldo. Altså, den gamle Ronaldo, det her. Det her, det er den nye Ronaldo, altså. Han er jo blevet 40 år nu, så nu er han ikke så ny mere. Altså. Men ham her, han er været 46 år, måske. Ej, ved du hvad? Nej, jeg ved ikke, om han er 46 år, eller om han er 42.000 år. Okay, jeg tror ikke, han er 42.000 år, men det kan godt være. Ja, det tror jeg ikke. Marco Materazzi har vi så, og det her det er stadig Vintage Vibes Legend. Fabio Cannavaro, Zlatan Ibrahimovic, Gianluigi Buffon, Michael Ballack, Lucio. Og nu kommer vi over til Trophy Triumph. Og det her, det er Erling Haaland. Jeg har ikke så mange af de her Trophy Triumph. Og så Steven Gerrard, Marcus Rashford, Manuel Neuer, Javier Zanetti og Kaká. Og det værste er ikke, han kommer fra Brasilien, og i Brasilien, der betyder Kaká, betyder L-O-R-T, altså lort. Så ja, det er lidt mærkeligt. Og lige til at springe min side over, tror jeg. Sådan der. Nu er vi over i Heritage. Den har jeg meget få af. Men her har vi Harvey Elliott, Destiny Odgier, ja. Og dem her, jeg synes faktisk, i de sidste år, at der var Top Smash Attack, der var de her Heritage sindssygt kedelige. Og nu, der synes jeg også, de var kedelige i starten, men nu kan jeg faktisk rigtig godt lide dem. Så de er rimelig fede. Og så har vi her Enzo Milot. Ja. Så er der Joao Mario. Her har vi Giorgio Salvini. Okay, jeg tror faktisk, jeg har flere Heritage, end hvad jeg troede. Så har vi Harim Konate. Ja. Her har vi jo 100 Clubs. Den har jeg meget få af. Der har jeg altså kun 3. Men en af dem, du ved nok, det der 100 Club og Beatable. Altså, jeg siger ikke, jeg har det, men det kan bare være muligvis, jeg har det. Så her har vi William Saliba i 100 Club, Florian Wirtz 100 Club, og, men ikke, okay, det der skal I se, der kommer noget senere. Eller det ved jeg ikke, men Jude Bellingham 100 Club Unbeatable. Altså, jeg fik den i den her julekalender, hvis jeg har den. Så er der bare en side uden noget her. Det er 2, eller faktisk 3, der er også noget, ikke noget her. Og her, der kommer der altså noget sindssygt sygt. Altså, jeg har 2 af de her Messi-kort. Og i alt det, ikke? Jeg tror, det koster 750 kroner. Det sagde jeg også i sidste video. Der viste jeg også lidt, men okay, jeg kan godt se, at det her bliver en rigtig lang video, fordi der er også alle de der andre mapper. Okay, det bliver en lang video, den her. Men det er fint. Match Attack Hall of Fame Lionel Messi. Det er altså den eneste Hall of Fame, jeg har. Men jeg har så også 2 af dem. Så har jeg Santiago Giménez, hvad det hedder. Det her, det er Chrome Shield card, ja. Her har jeg Ciro Immobile i Chrome Shield card. Her er der nogle 2 limited edition. Det ene er Remo Freuler. Det andet er Alex McAllister. Og så nu kommer vi over til sådan nogle 10 boxes limited edition kort. Entertainers limited edition Heroes Kobe Mano. Her har vi Federico Chiesa og Harry Kane. Og her kommer der nogle i Showman The Entertainers. Herinde, der var det Heroes. Der er sådan, ja, Alejandro Garnacho, Rodrigo, Leroy Sané. Her kommer de der limited edition, der var med, når man købte mappen. World Class Limited Edition Harry Kane, World Class Wonder Kid Limited Edition Warren Zaire Emery. Ja, og så et eller andet. Sidste år var der faktisk 4 forskellige kort med dem her. Det var det også i
den her, tror jeg. Men her er der et kort med alle de der på. Så meget fedt. Det ved jeg ikke. Men Platinum Paul Leon Goretzka Limited Edition. Altså super fedt. Og her kommer der noget af det fedeste. Erling Haaland Gold Age Edition. Den fik vi jo i Hero Packen. Den her, den får man den her fik jeg jo faktisk. Det er også Gold Age Edition. Den fik jeg i julekalenderen. Og I skal ikke være sådan, mand, jeg fik den ikke i julekalenderen. Eller det tror jeg ikke, jeg er, fordi hvis I har den, så ved I godt, at den her, den er i 24. Altså i december den 24. i hver. Så. Black Edge Edition Trent Alexander-Arnold. Den fik vi også i Hero Packen. Så den synes jeg altså lige skal hoppe ind og kigge på. Den var altså super fed, den Hero Pack. Altså det bliver en rigtig lang video her. Jeg skal altså... Okay, de andre mapper, der går jeg hurtigt igennem de normale kort. Oliver Kahn. Og det her, det er Squad Zone. Det er alle de kort, der var med i julekalenderen. Så ja, og der kommer nogle syge af dem. Oliver Kahn, William Saliba, eller Militao, Nico Slotterbeck, Manuel Locatelli, Joshua Kimmich, Cristiano Ronaldo, Sui, Pedrico, ja, eller Pedri, Fernando Torres. Hvorfor siger jeg deres navn så mærkeligt? Rafael Leao, Gareth Bale. Og jeg var så ærgerlig over, at han ikke var i Real der, i den her trøje. Altså, da jeg fik kortet, så var jeg så irriteret. Jeg tænkte bare sådan, yes, nu får jeg Gareth Bale i Real Madrid. Og så blev det freaking i Tottenham. Jeg skal lige sådan der, nu kan jeg se det. Og så er det Lucas Digne og Galenjo, Juan Sebastian Veron, Nicolas Jackson. I am Nicolas Jackson. Ja. Så ikke om, hvor god han er. Eller jeg er jo ikke Tottenham eller Chelsea-fan. Men Sergio Aguero, Alejandro Garnacho, Ryan Shirky, ja. Jeg tror, han er fra Tyrkiet, tror jeg. Julian Alvarez, DK, Zinedine Zidane, og der er autograf på alle de her kort. Altså det er sådan bare det er jo ikke dem, der har stået og skrevet på kortet, og så er de puttet ind, fordi så havde det været vildt, ja. Victor Boniface, Randal Colomwani, og det her, det er nummer 24, så det var i den 24. december. Claude Makelele. Altså det er rigtigt, det burde Makelele. Det burde Makelele. Det går nærmest helt herud til det der Makelele. Okay. Men det var alt for Tops Match Attack. Hvorfor siger jeg Tops Match Attack så mærkeligt? Tops Match Attack 2024-2025. Nu tror jeg, vi springer over i en anden mappe, så jeg tænker bare... Sådan der. Den her skal nok gå lidt hurtigere igennem, fordi der er heller ikke super mange. Så ja, vi går bare lige lidt hurtigt igennem. Det her, det er jo heller ikke holdt. De er bare lidt random. Her, altså jeg kan godt vise nogle af siderne, men vi springer måske nogle af dem over. Fordi der er meget sådan kedeligt her i. Sådan der. Jeg tror bare lige, vi springer over til nogle... Ja, der er faktisk heller ikke så mange normale kort, men der er nogle... De er lidt kedelige at kigge på. Nu kommer vi hen til Electric. Har vi Electric Trossard, ja. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger det. Og Gavi. Jeg skal lige... Så har vi Musiala. Så har vi her Hernandez i det der Electro.
har vi Rabiot, tror jeg det hedder. Henriks, eller andet halløj. Fradesi. Ja. Chiesa. Arson. Når jeg siger så siger jeg Kane. Saliba Power. Nu kommer vi over til Max Power. Der har vi Saliba, Tchouaméni og Acerbi. Declan Rice og Scamacca. Og så nu kommer vi over til nogle winnerkort. I tænker nok, det er den forkerte vej. Fordi det her, det er den rigtige vej. Der skinner det. Nej, for det her, det er faktisk bagsiden af kortet. Og der skinner det. Men på forsiden er det bare helt gråt det nærmest. Men ja. Har vi Gundogan, Lewandowski, Courtois, Toni Kroos, macaroni. Ja, jeg skal lade være med at sige det der macaroni, fordi det er ikke et macaroni, det er magai. Altså. Hvad den hedder? Thomas Müller, ja. Jeg glemte det lige. Og så prøv at se, det her. Det er Rüdiger. Det er det, vi så på bagsiden. Og se, nu er alle de her kort skinner på bagsiden. Og Morata, man er holdt op. Det er jo 10 meter lange fingre, det der. Og så Pulisic. Nu har vi Rainbow Masters. Der har vi Havertz. Og så har vi Ødegaard, Alvarez, Haaland. Nej, Haaland, mand. Ikke Haaland. Så har vi Jude Bellingham. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Jeg har faktisk 2 af dem. Så ja. Har vi Kylian Mbappé. Det er jo faktisk min yndlingsspiller. Ja, det er vel egentlig min yndlingsspiller. Jo, det er min yndlingsspiller der. Så har vi Müller. Barella. Nu kommer vi hen til Magic Mix. Den har jeg kun 3 af. Så ikke så meget. Martinelli og Saka her. Det er sådan, hvor der er 2 spillere på. Haaland og De Bruyne. Kane og Musiala. Nå ja, der har jeg faktisk en til her. Thiago og Mitcha. Og så har vi, nu er vi på masterklassene. Så har vi Alaba, Kyle Walker, Kane. Så har vi Ter Stegen, Hummels. Jeg skal lige tuske. Så har vi Ream. Der står Ream. Nu kommer vi over til New Sensation. Dem har jeg meget få af, så der er ikke meget. Har vi Tell, Zaire, Emery, Kolumuani. Nu kommer vi over til Unbeatables. Der har vi Haaland i Unbeatable. Så har vi Lewandowski her i Unbeatable. Og Vinicius Junior. Mbappé. Hvad den hedder? Musiala. Og vi har selvfølgelig Pure Football. Altså, det er jo helt vildt. Det er det bedste kort, der er i den her i sættet. Det fik jeg også sidste år. Men det byttede jeg så til. Og ved du hvad jeg byttede det til? Jeg byttede det til Nordic Edition. Det er det ikke. Jude Bellingham. Et eller andet X-Rare halløj. Og nu får sådan et der fra sidste år, ikke? Og så byttede jeg væk fra en hel masse shiny kort. Og dengang troede jeg, de var, det var faktisk en god byttehal. Nej. Det var noget af det dårligste, jeg nogensinde har gjort. Nå, nu er vi hellere videre. Nå nej, det vent lige, der er noget her. Jeg har da de her Hollow Giants. Der har vi Martinez, Lewandowski, Kolumuani, Ødegaard, Musiala og Saka. Det var alt. Så nu tror jeg bare, at vi hopper over til den næste mappe. Og
Der kommer den. Det var simpelthen den her, og den er altså rimelig stakket. Prøv lige at se, hvor tyk den er, men der er også rigtig mange. Ja, der er lige dem her. Jeg har faktisk også Mbappé i det her. Men den har jeg bare i en boks for sig, fordi jeg samler på Mbappé-kort. Så den har jeg ikke her. Men Vinicius Junior, Topmaster og Invisibility. Ja. Og det her, de er så kedelige. Her er en masse normale kort. I kan lige gå ind og indstillinger og så trykke på slow motion. Så kan I se dem her hurtigt. Så kan I se dem imens. Men jeg gider ikke lige. Jeg kan lige gå lidt hurtigt igennem. Men I kan godt se dem imens. Og det her, det er Real Madrid. Der mangler kun 3 kort i alt. Den er rimelig fed. Den kan jeg godt lide, fordi jeg kan godt lide Real Madrid. Men alle de andre hold, det kan jeg næsten ikke lide. Og så også PSG. Der mangler heller ikke så mange. 5 kort mangler. Men det er fordi, jeg er PSG-fan. Så dem går jeg efter. Så ja, sådan der lidt hurtigt. Jeg går lige lidt hurtigt igennem dem her. I kan bare lige gå ind og gå i slow-mo i dem. Så kan I se dem hurtigere. Så altså. Man kan ikke. Det her det er Titan, Magican og et eller andet. Halløj, de her kort. Og nu siger jeg ikke lige navnene. Nu må jeg lige se dem her. Fordi det er lidt mange navne, jeg skal sige. Og så er det også nogle gange lidt irriterende, jeg skal sige dem. Og det der ved jeg ikke lige, hvorfor det er der. Men det er der bare. Nu tror jeg faktisk, der kommer lidt støj måske. Men det er fordi min far gør rent. Så. Og det er også noget Dominator shit. Det er det hedder. Nu kommer vi til Time Machine og Racing Stars. Der har jeg faktisk rimelig mange. Jeg mangler kun 1 kort der, så har jeg alle Time Machines. Her mangler jeg rimelig mange. Altså jeg mangler 4 af de her Racing Stars, men der har jeg også dem her. Ja. Og det her, der er Top Keepers. Der mangler jeg kun 2. Og Ederson, ikke? Han er en af de sværeste keepers at få. Og jeg har allerede haft den der anden, der var her. Jeg tror, det er Edison, der skal ligge her. Edison, så den havde jeg engang. Og nu kommer. Der tabte lige kameraet. Det må jeg altså lige ønske. Ja, der ved jeg ikke lige, hvad jeg lavede. Der tabte jeg lige kameraet. Eller min mobil, fordi jeg optager min mobil. Ja, der kommer altså noget af det fedeste. Sådan noget her. Så simpelthen får 3 kort i, og så når man lægger dem sammen, så er det et stort billede af dem. Så mangler jeg synes, Kevin De Bruynes fødder. Det er så irriterende. Og ellers så har jeg fuldendt de andre. Og så kommer der lige nogle her. Scandinavian Stars. Og her er der også med de her spillere. Og så det værste er, jeg mangler også det, mand. Jeg mangler kun 2 kort i alt, så har jeg fået Nordic Edition af dem her. Og de normale. Jeg mangler kun 2. Nå. Ja, og nu kommer der faktisk ja. Nordic Edition. Jeg havde dem alle en gang, men så byttede jeg dem væk. Så ja. Nu kommer der faktisk et sæt, som ingen af jer måske aldrig har set før. Det står der heller ikke engang i, der hvor man kan krydse af, hvilke nogle kort man har. Der står ikke engang det her sæt. Og jeg har også kun 2 kort af dem. Så. Og nu kommer nogle limited edition, premium gold limited edition, normale, nogle premium, halløj. Nu kommer der nogle kort, som jeg ikke engang tror, jeg hører til det her sæt. Ja, eller i hvert fald de der, men de der 2, de hører ikke engang til det her sæt. Jeg har bare lagt dem ind, fordi det vil jeg gerne bare gøre. Så. Det var den her mappe. Jeg tror faktisk kun, vi mangler en mappe, ja det gør vi. Så skal vi ikke hoppe over til den. Og nu, boom, sådan der. Så kom vi over til den. Den har jeg ikke så mange kort i, så den kan vi også godt gå lidt hurtigt igennem med de her normale kort. Men I kan gøre det der igen, og der er lige nogle af dem her. Men I kan gøre det der igen, og der er også det her. Hvor der I går hurtigt, sådan, går ind i settings, sådan møtrik, og så gør det i slow motion, så kan I se dem hurtigt. I kan godt se dem. Her har vi en. Jeg skal nok vise de kort, som der er shiny. Danmark. Road.
Der. Der. Right there. Right there, right there. Så tror jeg ikke, der er så meget mere, men der er så nogle. Men det er ikke så meget. I den her mappe, der købte jeg den også bare sådan lidt for sjov-agtig. Det gør man jo mest ved de andre også. Men altså, den her, den var mere sådan, det var ikke fordi, jeg ville prøve at få så mange kort som muligt. Det var bare at få lidt at kigge på og sådan noget der. Det kender jeg godt, ikke? Det tror jeg. Den her er jeg faktisk rigtig glad for det er Arda Güler, og den spiller kan jeg så godt lide. Han spiller også i Real Madrid, og jeg kan godt lide Tyrkiet. Sådan der. Eller ikke måske ikke holdet, men sådan landet. Der er meget rart dernede, og det jeg troede der. Nå, det var ikke engang det der. Så der. Skal vi lige scroll, for der kommer nogen her. Der er Golden Goal Scorer. Anthony Griezmann, Harry Kane og Patrick Schick. Nu kommer der Centurion. Kortene. Der har vi Xherdan Shaqiri, tror jeg. Nej, det var ikke engang. Det var på næste side. Nå, ja, okay. Så har vi Simon Kjær fra Danmark af. Så har vi Daily Blind. Så har vi Pepe, mand. Jeg hader Pepe. Sværger, jeg kan ikke lide ham. Han er sådan irriterende type, ja. Det synes jeg. Nå ja, det her, jeg mener. Der plejer der at være 4 forskellige kort. Men så var det i det ene sæt, der var det jo sådan et kort med alle de der i sig selv. Så har vi de her Get, Injury Card, VAR kort, Referee Card. Så er der ikke noget her. Så er der nogen her. Legend Signature Style. Jeg ved ikke, hvad de der tal betyder. Det er et eller andet pris måske. Så har vi Ricardo Carvalho. Så har vi Robin Van Pølsemand. Eller det kalder jeg ham i hvert fald, for det kalder jeg også nogen i min klasse. Men han hedder Robin Van Persie. De fandt bare på Robin Van Pølsemand. Meget sjovt. Iniesta her. Det her, det er Ultimate X1. Det er nogle tal, der er ikke helt noget til. Det er 9 eller 10 eller sådan noget. Eller hvad? Tror jeg, det betyder det der. Så har vi Zinedine Zidane og Cristiano Ronaldo. Sweet. Harry Kane. Men altså VM. Husker I ham i VM? Straffesparket. Ja, det. Hvis I er England-fan, så ja. Så har vi Power Limited Edition her. Og Euro Elite Cristiano Ronaldo Limited Edition. Wonderkid Jude Bellingham. Og det her, det er faktisk fra sidste år af Tops Match Attack, det her. Så det, jeg har også puttet nogle andre kort i, som der ikke engang hører til det her sæt. Altså, mange af dem gør, men Euromaster Limited Edition. Sabitzer. Euromaster Limited Edition. Højbjerg. Og her kommer der nogle Shining Star. Unlimited Stage. Guardiol. Rafael Leao og Pedritos. Ja. De her hører til det år før. Og det er ikke til EM, mand. Altså. Og her har jeg puttet nogle kort. Så kan I bare lige se dem her. Så rimelig fede. Men det er faktisk overhovedet ikke fra det her år af. Heller ikke engang fra EM. Men det var alle kortene, som jeg lige havde her. Altså, der kommer en part 2. Det ved jeg, fordi jeg har en hel masse andre mapper. Der er måske bare ikke lige så mange kort i. Men ellers så siger jeg bare peace. Og husk at like og subscribe. For ellers så ved jeg ikke hvad. Men vi ses bare i næste video. Jeg tror, det først bliver det i på torsdag måske, tror jeg. Noget onsdag måske. Altså, jeg ved det ikke. Jeg sådan poster bare om, hvornår jeg lige gør. Jeg ved godt, jeg sagde sådan cirka hver dag, men det kommer dog ikke til at ske mere. Cirka hver dag, det er lidt for svært. Det gjorde jeg bare lige i starten, fordi jeg synes, det er lidt sjovt at lægge det ud og sådan noget der, men
Vi kan godt se, det kommer ikke til at ske. Men ellers så bare husk at like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Hej.